Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så skal jeg spille Still and Blizzard, og jeg har min ven Vilas med, og han vil gerne være med i dag. Så det kommer han til. Ja. Jeg skriver bare lige hej til ham. Og så skal jeg bare lige skaffe nogle Blizzards. Så skal jeg bare gå i gang med at få nogle Blizzards. Tænker jeg tager den der. Ja, og jeg tager den der. Ha! Okay. Jeg må gerne få den der. Og så når den lige kommer. Okay, jeg gør sådan, at han ikke kan komme ind. Nu fik ham der den der. Så ja. Bare lige klire nogle penge. Altså jeg kan bare ikke forstå. Nu mangler jeg også den der. Jeg tror jeg fik den stjålet. Det var, jeg må bare helt ned i den anden ende. Men vi ses, når det er. Jeg lige er kommet ind på en ny server. Sådan der, og sådan der. Så nu kan de høre jer. Ja. Altså jeg har noget, der er meget bedre end det. Amen. Det er bare en slap. Jo, det kan jeg lige love dig for. Jeg går lige ned til min base igen. Ja. Hvor er min base? Der. Vilas, du må få
en af mine blamewords. Kom her, ned til bunden. Altså, kom herned. Okay, jeg skal nok få den der Bombadillo Krokodillo. Tak for den. Du må ikke få den, Vilas. Er du med? Er du med? Du må ikke få de gode ting, men du må få dem, jeg ikke har brug for. Nej, den Bombadillo Krokodillo, den er nok til at komme med på mit hold. Men prøv lige at komme ned i bunden her. Så gør den lige, sådan du lige kan komme ind. Du må stjæle den her. Du må kun stjæle den her. Ja, det kommer jo bare. Du må stjæle den her. Den her. Sådan. Jeg følger bare efter dig. For at beskytte dig. Nej. Hov! Ellers du kommer til at gøre det igen. Jeg tror lige for trøjen. Og se om de kommer tættere på mig. Okay. Jeg skal nok lade være med at gå med en slap. Okay. Okay. Læg med den. Men så vil jeg stoppe min video nu. Jeg stopper den nu.